Hvad er det der? Hej og velkommen til Two Strangers. Velkommen til Two Strangers. Vi skal lave et Get to Know Me tag. En Get to Know Me tag. Nej, vi skal lave Get to Know Me tag. Så I kan kende os lidt, før vi går i gang med det rigtige video. Ja, helt enig. Fedt. Jeg hedder Sebi. Eller Seval. Okay, jeg hedder Jetta. Det første spørgsmål er, har du et mellemnavn? Jeg har ikke. Jeg har et mellemnavn, jeg hedder Sanam. Mine forældre har været meget kreative. Jeg hed faktisk Sanam i 2 år, tror jeg, og så skiftede, så ændrede de mit fornavn til Cheval. Det andet spørgsmål er, hvad er dit yndlingsfag i skolen? Jeg tror, det er dansk og engelsk og historie. Jeg vil sige, at mit er engelsk. Historie kan jeg også rigtig godt lide, men kun på grund af læreren. Og dansk kan jeg godt lide, fordi det er sproglige fag. Og geografi og biologi, altså tekniske fag. Hvad er din yndlingstrik? Min yndlingstrik er monster. Og hvad hedder det? Karten. Min yndlingstrik er også Monster. Nej, faktisk. Jo, Monster. Starbucks. Og altså alt for Starbucks. Så tror jeg faktisk, det kun lide. Jeres spørgsmål er, hvad er din yndlingssang i øjeblikket? Og hun kommer ikke til at kunne vælge. Jeg lytter rigtig meget til Bon Iver, Sam Smith og en sang, der hedder We Don't Eat. Rigtig god. Jeg lytter rigtig meget sådan noget a cappella, hvis I ved, hvad det er. Sådan noget, og så lytter jeg også rigtig meget til akustiske ting. Nå, det er lidt blandet, hvem det er, men vi er inde på den samme genre. Ja. Det 5. spørgsmål er, hvad vil du kalde dine børn? Hvad vil I kalde dine børn? Hvis det er pige, så vil jeg kalde hende Safira, fordi det er et rigtig smukt navn. Jeg tror, du sagde Safira lige. Nej, jeg vil kalde hende Safira. Det er en sten, og det er en sten. Rigtig smuk sten. Og Charlie fra The Perks of Being a Wallflower. Rigtig god bog. Så Charlie og Safira og Alex. Hvad går I til af sport? Jeg har gået til kickboxing, og jeg går ikke til sport. Jeg går til drama. Og matematik. Jeg går til Aikido, som er en japansk kampsport, og så går jeg til guitar, som ikke er en sport, men en fritidsaktivitet. Hvad er jeres yndlingssport? Det sidste, jeg har læst. Ja, ligesom Charlie. Men de John Greens bøger er rigtig gode alle sammen. Det er de alle sammen rigtig, rigtig gode, og jeg er sikker på, at hun er helt enig. Potter-bøgerne er også rigtig gode. Jeg har ikke læst dem. Fordi jeg er inde i fantasy-verdenen, og som regel bare fantasy-bøger, de er rigtig gode. Hvad er jeres yndlingsfarve? Yndlingsfarve? Turkis, lilla, sort og blå. Pastelfarver, og bare pastelfarver generelt, og turkis, sort kan jeg også godt lide, og så babyfarver, det er også sådan pastelagtige. Ja. Har I været ude af Danmark? Yes, bitch, yes. Jeg ved, vi begge to har været i Tyrkiet. Jeg har været i Norge. Stockholm. Sverige. Ja. Og jeg har så meget. I sommerferien så var jeg på et kind of a road trip med min familie, hvor vi så kørte i bil til Tyrkiet. Så vi var igennem Tyskland, Prag, Østrig, Ungarn, Slovakiet, alle de der lande var vi igennem. Ja, det tror jeg. Jeg var igennem alle de der lande. Hvem er din yndlings-YouTuber? Der hvor vi ser meget. Ja. Jeg tror, det så er Pete. Brofist. Jeg ser rigtig meget The Fine Bros. Der er mange, altså her for tiden er blevet rigtig obsessed med folk, der bor i Korea. Der er YouTubere, der bor i Korea, og så filmer de videoer om altså, deres liv i Korea og sådan. Har I nogle kæledyr? Hun har ikke. Jeg har. Sadly. Ja.
Jeg har sådan en sød kat. Den hedder Minik, og... Du er klam. Nå. Nej. Okay, vi skal lige blive færdige. Okay. Vi ses! Ha' godt liv. Jeg er så dårlig til det her. Ja.